Den her video handler om generelle tips til, hvordan du skriver en god opgave. Inden du går i gang med at skrive din opgave, så sørg for, at du er bevidst om, hvad det er for nogle forskellige genrekrav, der er til opgaven. Det vil selvfølgelig variere meget alt efter, hvad for et fag du skriver i, så vær sikker på, at du har styr på, hvad det er for en opgave, du skal skrive. Spørg også din lærer, om de har nogle ekstra krav, da der er nogle lærere, der har det indimellem. Det kan også være en god idé at lave en tidsplan, så du ikke ender med at sidde og have alt for lidt tid til at skrive din opgave, eller du ender med at bruge 10 timer på en opgave, der burde tage 5. Når du skriver opgaven, er det vigtigt, at du er meget bevidst om de fagbegreber, du bruger. Det trækker rigtig meget ned, hvis du ikke bruger de fagspecifikke begreber. Så det er vigtigt, at du siger ord som afsender i stedet for ham, der skriver teksten, for eksempel i dansk. Inden du begynder at skrive din opgave, så er det en god idé, efter du har lavet din analyse, at snakke med nogle af dine klassekammerater, der skriver den samme opgave. Det kan være en god idé, så du får reflekteret over de ting, du faktisk selv finder frem til, men det kan også give inspiration til at komme med nogle flere idéer, som du måske ikke selv havde tænkt på. Når du skal skrive din konklusion, så er det vigtigt, at du er opmærksom på, at du faktisk besvarer din problemformulering. Det skal du gøre i relation til din indledning. Det er også meget vigtigt, at du ikke kommer med noget nyt stof, for det må der ikke være i konklusionen. Det kan nogle gange virke, som om du gentager dig selv, men det er meningen. Sørg for i din tidsplan, at du også sætter tid af til at læse korrektur. Når du læser korrektur, er det vigtigt, at du ikke kun kigger på grammatikken, men også kigger på indholdet. Du skal sørge for, at der er en rød tråd, og at dine overgange er gode. Det sidste, du skal kigge på i din opgave, det er layoutet. Du skal sørge for, at din opgave er klar og overskuelig. Og nogle gange vil din lærer også have stillet krav om linjeafstand, skrifttype og skriftstørrelse. Så det skal du være opmærksom på. Held og lykke, og god arbejdslyst i opgaveskrivningen.